Hvis brødrene ikke var endt i motorsporten? Uha! Det ved jeg ikke. Det kan jeg faktisk slet ikke forestille mig. Det har jo altid været en del af vores liv. Det startede jo fra, at vi var helt bitte, fordi der kørte min far folkeræs. Deres far var stifteren af Stout Motorsport. Han var en ikon i forhold til motorsporten. Men det har været svært at skulle løfte den arv efter Esben. Det er svært. Meget svært. Hvis han kunne komme ind og sætte på rookie-mesterskabet, så ville det da være helt fantastisk. Og målet, det hedder rookie-mesterskabet. Men lige pludselig så går det egentlig op for en, hvor meget han egentlig stod for. For ham der så det bare pisse nemt ud. Det er også fordi vi gør alt, hvad vi kan for at ligesom stadig give det samme, selvom man ikke er her fysisk med. Er du hård? Du er fucking hård. Hvem vi er? Jamen, jeg hedder Rune Stout, og det er min lillebror Jonas Stout. Vi er et klassisk brødrepar. Vi er et familiedrevet team, og har sådan set været lige sådan fra start af. Og det er vores passion som familie, og det er ikke kun os, altså Rune og jeg, men vores mor og alle venner af familien er jo inde over det. Det er et familieteam, som bliver drevet af iver og af gejst og kærlighed til motorsporten.